Nej, det ligger i... Største del for jer ligger i benarbejdet. Fordi ja, I er gode til at handle. I er gode til at sætte teknikken. I har gode stød. Men det er selv et godt stød. Det er dårligt, hvis jeg kommer til at sige herfra. Og ældre. Og vi har stand. Afstand. I vælger. Så jeg synes, vi havde i hvert fald et af de få områder, hvor at hvor I kan, hvad hedder det, forbedre jer. Så havde vi lige lidt omkring pointene, bare for sjov. Altså, et point er følelse af hovedet, og to point er fart til kroppen. Fart til kroppen. Tre point er fart til hovedet. Fart til hovedet. Eller